Hvis vi vinder den her, så er det rigtig godt. Så er det rigtig godt for os. Og så gider vi ikke spille rematch, det er helt sikkert. Skyder. Han er nede på der. Han er bag gudersmæt. Ja, han er nemlig han er bag gudersmæt. Han er på gudersmæt. De skal overhovedet ikke komme frem her. her. Nej, de bliver bare her, hvor vi sidder nu. Han bliver sådan stille og roligt frem der. Hvor spiller os her? Det er du skyder, hvis du kan. Ja. Det er nok. Først går kom til drenge. Hvis vi kan få et draw ud af det, så er det fint nok. Hess wins. Ej, skal vinde den her, det kan vi godt. Ja, selvfølgelig. Nej, mand, for helvede. Yes, mand. Nu er der 2 tilbage. Kom så. Hold, fik ham lige skallen, mand. 1 tilbage. Hvor kan du hende, kaptajn? Jeg er lige bag dig. Nå, der. Det er patter. Ja, sådan. Vi fører i kills nu. Vi fører i kills over dem med 3. Har vi vundet? Nej, ikke endnu. Vi fører om 3 over dem. Vi har ikke vundet nu. Vi Det samme igen, det samme igen. Lige igen, vi fører dem ikke endnu. Jeg kan smide kraftdæmpen her henne. Så smider den der. Så prøver jeg at smide den et helt andet sted. Så pas på med, at det er snart. Gør klar fra start af. Se, vi sidder der. Godt. Yes. Jolly på plads. Og mit tog går godt der. Bare finde et sted, hvor de ikke kan skyde. Ja, de kan ikke skyde på den derfra. Så fang den. Så skal vi bakke op og Bare mod tilbage. den er død. Sorry. Ja, det er godt. Han går den. Pas på. Jeg har næsten. Kan du snipe? Bare lige ham igen. Han er bag cola-automaten. Kan du snipe om Delis? Jeg skal have Lad ham være, ind. Sudi. Ja, sæt dig der. Pas på, og du må ikke dreje til højre, Sudi, fordi så skyder Delis dig i hovedet. Ja, tak Delis, der kom. Hvor er det godt spillet der, drenge. Han tog en. Nej. Hvor er det godt spillet der, drenge. Kæft, det er smukt. Jeg har næsten. Han har defense. Sådan nu. 1 tilbage. Det har vi vundet. Hvis Jolly får, så er det. Ja tak, så vandt vi. Lol. Vi vandt. Så er det bare rush. Round start. Jeg rusher med. Jeg lå på kontor. Og jeg lægger. Gør lige noget helt andet, tror jeg. Hvor sådan er det? Ikke alle, jeg er også til højre. Lol. Fuck, jeg ramte den meget, Jolly. Du kan bare gå ud og nakke den nu. Det var stærkt, Jolly. De har så lidt noget det. Bravo team wins. Lol til lige på han den ene. Sådan der, så vandt vi. Han er 37